Når man sådan afslutter en konference, hvor der har været 2500 deltagere fra hele verden, så er der én ting, der slår mig. Det er, hvor entusiastiske de alle sammen har været. 5 dage i et pissekoldt konferencecenter, mens solen den bare bager derude, og så er de bare alle sammen så aktive og vil gerne udvikle den her tanke om biblioteket som noget af det, der er grundlaget for fremtidens innovation, det der skal til for at skabe vækst, nemlig kommunikation, og det at vi gerne vil skabe fri og lige adgang for borgerne. For Danmark har vi været en rodet flok af sted, fagfolk og politikere, og en ting, der slår mig med dem, det er, hvor meget de egentlig gerne vil kommunikere. At de har skrevet på deres blogs, de har skrevet på vores hjemmeside, vi har prøvet at lave videoer med dem. Og det er jo også den der entusiasme, der er i forhold til, at det her, det er noget af det, der rykker, hvis vi fremover skal udvikle vores samfund. Så selvom man er træt oven på 5 dage, så synes jeg, at det har været kanon bekræftende at opleve, at så mange mennesker ved den her sag.